Den bil, vi har her, det er en Chevrolet Corvette, model C1 fra 61. Og det er en af de sidste i den serie af Corvetter. Næste ny model kom i 63, og den blev kaldt C2. Hvor længe har du haft den her så? Den har vi fået i 2007 og fået nummerplade på i 2008. Betalt afgift på. Den kom fra Amerika og så til Sverige, hvor jeg har købt den over. Og så har vi betalt afgift på og fået nummerplader på. Og den er bygget i ren glasfiber, og den er lavet i en kulør, der hedder Dual Blue. Og det er eneste år, Chevrolet lavede den model i den farve. Og der er lavet 408 stykker af den her, i den kombination her. Der er lavet 10.000 af dem det år der, men det her, det er en helt speciel farve for det år der. Hvorfor? Altså undervognen, den er også i glasfiber, eller hvad? Nej, hele undervognen på den er lavet på en CC-ramme. Men alt det blå er lavet i glasfiber. Døre og motorhjelm og bagklapper det hele. Alt er glasfiber. Det var det lige for den første model i 53. Og alle Corvetter lige siden. Skal vi prøve at åbne motorhjelmen på? Ja. Nu ordner vi her om med motorhjelmen. Og det er en V8 med en lidt speciel karburator. Kombination med 2 4-porte karburatorer på. Og det er lidt specielt også, at den har det, der hedder en højtløfter knastaksel på den. Så den yder 270 hestes. Og den vejer 1340 kilo, så den kan godt flytte sig. Den bagerste karburator kører på indtil 4.000 omdrejninger. Når så vi kommer op på 4.000 omdrejninger, og vi får trådt speederen så langt ned, så tager den nummer 2 karburator med. Så tager den nummer 2 med. Og så lyder ændrer fuldstændig karakterbilen. Så tager fanden ved en. Men ellers det er så V8 er på 283 kubiktommer, og det er lidt over 4600 kubik. Så det er ikke en stor V8-motor, men den er fuldstændig afbalanceret indvendigt i motoren. Alle dele i motoren indvendigt, plejlstæng og det hele er afvejet, så den tager 6.000 omdrejninger som ingenting, og det er meget for sådan en motor. 4,6 liters motor? 4,6, ja. Der er lavet 10.939. Der er 4-trins bundgear i den. Mange af dem kom med automatgear. Det her det er en 4-trins close race gearkasse, der i den her. Den kan køre 100 km i timen i første gear. Topfarten skal være cirka 210, men det tør jeg ikke køre i. Hvornår blev de første af de her produceret? Den første blev lavet i 53, og så blev den lavet om og ligner den model her i 56. Og så får en dobbelte forlygter i 58. Og så den her, det er den første model, hvor bilen får 4 baglygter på, og en lidt anden bagende. Og det er den model bagende, som går igen i 63-modellen, helt op til hvor C3'eren kom. Og den har 4 baglygter, og det har Corvetterne haft lige siden. Men alt er glasfiber, alt er blå. Det er glasfiber. Bare noget vægt og gøre, at den ikke ruster. Ja, den ruster, ja. Men man skal passe på det der glasfiber, fordi at der er nogle af dem, som kender til det. De kan få noget, der hedder glasfiberpest. Men det har den her heldigvis ikke. Men de der klapper der, hvad er det for? Der har vi collision-nævnen neden. Vi prøver at lukke op hernede. Der ligger collision hernede. Vi skal lige over til den anden side. Så det tager ikke andet et øjeblik. Så ligger collision hernede. Og så er der collision op på et øjeblik, og så bliver den her lukket, og så spændt ud over. Det tager ikke andet. Nu der. Det er også glasfiber, instrumentbordet. Instrumenthuset er selvfølgelig metal. Så man skal sådan lidt passe på med at have stille forbindelse med rundt til alle de elektriske ting.
Men der er ikke servostyring i. Der er heller ikke servobremser. Der er ingen hjælpebil af nogen art, så det er ren køreglæde, man skal tage ved, og man skal tage godt ved, og man skal styre rundt, og så følger han nok godt nok med, han skal nok komme rundt. Den forkromede del heroppe er ikke kun til pynt. Det er simpelthen på grund af radiostøjdæmpningen. Fordi bilen i radioen er født som en mellembølgeradio. Så der er meget tændingsstøj i den, så det er simpelthen for at dæmpe tændingsstøjen. Og det er altså tændingen, der er pakket ind i den forkromede karpe der? Ja, tænderørene her, de kommer jo 4 til hver side hernede. Nu går der 4 over til den anden side også. Ja. Vi har dernede, det er radio. Varmeregulering. Ja, det er varmeregulering. Og det er blæseren, det er et ur. Og det her, den skal du ikke tage med, for det er GPS'en. Vi skal til Norge i morgen. Der er stige over med det sorte her. Så er der handske rum her bagved. Hvor længe har du haft den? Jeg har haft den siden 2008, og jeg har lavet undervognen på nye gummibøsninger bag i, og jeg har fået en male hele bilen. Den har været skilt fuldstændig ad hjemme i garage, og hele kælderen var fyldt med korvettestumper. Hvad med motoren? Motoren var lavet derude i Amerika, den er jeg ikke rørt ved. Og motor, bremser og styretøj, bøsninger og alt det der, det var lavet derovre. Og så er der kommet ny taber i, og nye gummilister og nye. Så ellers så bliver den ikke skilt mere, end den kan køre igen til foråret. Hvad, har du selv været over at hente den, eller har du fundet den på nettet? Eller det er en dansker, som bor i Sverige, som importerer korvetter. Og vi havde en Ford Thunderbird før den her, og der byttede det simpelthen over ved ham. Og det er jo primært fordi, at Thunderbirden den var åben, men der var ikke kalesje på. Det er der på den her. Så det er noget med en tillidssag, altså man stoler på, at de oplysninger, man får af ham er i orden, og så henter man. Og du er selvfølgelig over at se på den, og så tager du ud derfra. Og så går man jo ind på klubben og snakker med nogen, som ved lidt om det. Men i og med, at der ikke er ret mange af dem her i Danmark, så det er begrænset, hvor mange der har erfaringer med. Hvor mange er der i Danmark? Jeg ved ikke lige, hvor mange der er, og der er måske 15-20 stykker eller sådan noget. Det er det hele. Hvad er der? Der er måske 4 fra 1961, tror jeg. Jeg kender i hvert fald. Derfor kan der godt være flere, ja. Men lige her omkring, der er der ikke. Der er 1 i år, eller 2 i år, 3 i Aarhus, tror jeg. Så det er ikke så meget, man siger til dem, men det gør ikke så meget. Det er lidt spændende at køre i en bil, der ikke er så mange af. Hvad gør du, når den går i stykker, altså med hensyn til stumper og sådan noget? Stumper og sådan noget, det får du med fly fra Amerika. Du kan næsten få alting. Altså, alle slidedele laver de ny i dag. Der er ikke problemer med. Der er nogle ting, du er nødt til at lede lidt efter, men det er ikke problemer for stumper til en fra Amerika. Hvis man ser på specielle features dengang, det var ny, det med glasfiber, så er det mest markante. Ja, det mest markante på den her, det var jo, at det er den første af korvetterne, der kom med fabriksmonteret med sikkerhedssele på. Og så er der andre sådan små ting, som det er den første med aluminiumskøler, det er den første med automatisk ventilator ved køleren og sådan forskellige små ting. Men det er ikke de store landvindinger sådan. Den er som den her, den blev lavet i 55 første gang. Chassisrammer, motor, gearkasse, det er egentlig uændret med små modifikationer op igennem årene. Så glasfiberen går igen i alle korvetterne? Ja, det gør den. Du kan ikke få korvetter, hvis ikke de er lavet i glasfiber. Så det er jo et materiale, de så har udviklet derfra, men i bund og grund er han jo lavet ligesom en speedbåd. Glasfibermæssigt, jo. Så derfor vejer han jo ikke så meget, jo. Den vejer jo kun 1330 kilo. Køreklar vægt, så. Ja, det er jo fornemt også, når motoren er så stor. Ja, så den er hurtig. Men det er jo ikke sådan, vi ligger og kører med den. Det er jo mest de her 80 km i timen sådan.
Altså, det skal helst gå lige ud, hvis du skal køre hurtigt i sådan en bil her. Den er ikke beregnet til at køre rally i. Så skal den i hvert fald laves meget op. Men det er også sjovt, fordi lige ud, der skal du være frisk for at køre fra den af i hvert fald. Det skal du sgu. Okay. Så Tak skal du have.